Nogle gange, når man får vognen hjem, så glæder man sig ekstra meget. Og det er det, der er sket i dag. Der har vi fået den helt nye knavs hjem. Og det er ikke bare hvilken som helst normal campingvogn. Den ser lidt anderledes ud og har nogle ting, som jeg synes, der er vildt spændende. Og det er den her knavs Sport & Fun. En af de ting, der gør den ekstra ordinær, det er blandt andet den her kæmpe klap. Og det er noget, vi har fået den bestilt specielt hjem med. Og det man kan her, det er, at har man flere mountainbike, surferudstyr, motorcykel, så kan man faktisk, eller scooter, så kan man køre den her ind, og sengen den kan hæves. Det kan vi lige se, når vi kommer indenfor. Og gennemgående serviceklap, så man kan komme hele vejen igennem. Det, der er lidt specielt ved den, det er, at den har to døre, og den her kæmpe brede dør, som man kan komme ind i i vognen. Og den anden dør, den er herhenne. Og det er nok den, man vil bruge som primær dør, hvis man får sætter fortelt på vognen. Noget, man også kan gøre, det er, at sengen kan løftes op, som jeg viste før. Og man kan gøre det først, lige vip sengen op her. Så låser den. På den måde kan man egentlig både køre ind og ud og have alt sit læsserum. Men hvis man nu gerne vil som sagt sove, og man har sin scooter eller mountainbike til at stå her nedenunder, så kan man simpelthen lige hive i det her beslag. Og så kommer man simpelthen op og sove. Så kører den ud her. Så kan man sove op i højden, og så stadigvæk have sin bagage nedenunder. Det er noget nyt, de lige udviklede i år, og jeg synes faktisk, det gør brugsmulighederne med den her vogn uendelige. På trods af, at vognen den er kompakt, så er der et rigtig stort køkken med masser af skab. Stort køleskab. Og så har de lavet det her geniale toiletrum, som er helt smalt, hvor man kan åbne, og man kan gå på toilet. Og så bruseforhængen, det kan simpelthen trækkes ud i kabinen, og brusebunden, det er simpelthen lige kørt ud med en skuffe ned i bunden. Jeg vil lave en nærmere indmeldelse af den senere, hvor man går ind i detaljerne, men virkelig en spændende vogn.